var godt i gang med klasse 3. Og starten er gået, og det ser ud som om det er Ole, men nummer 2 er med, der kommer med som start. Karsten er kommet ind på en anden plads, og Benny på en tredje plads. Så har vi Brian på en fjerde plads. Helt andet. Nogle med nummer 52, han ser ud til at komme bedst fra far, så må vi se, om han kan holde. Det ligger som færdig på en snor for at komme forbi, kan I se. Lidt længere op, det ser ud som om banden den er rigtig god for ham i dag. Hvad skal vi? Lad os hjem, de svejer om 560 er bedst, som starten vil komme. Jeg går. De svejer om 60 er om 2. plads, og den tredje plads er 18.40. Benny, han måtte nøjes med en fjerdeplads.